Du, Claus Holsting, pressefotograf, eller er du bare fotograf? Eller er du begge dele? Nej, jeg er fotograf. Fotograf. Men du har arbejdet som pressefotograf? Ja, jeg har arbejdet på aviser i mange år. Blandt andet? Men jeg tror, det der udtrykket pressefotograf, det bruger man ikke så meget mere. Nå, nu er man bare fotograf? Nu er man bare fotograf. Okay. Ja. Men du lavede, nu er det vel snart 2 år siden bogen udkom? 4. 4 år siden? Ja. En bog? En fotobog om Nørreport station. Ja. Hvorfor lavede du den? Jamen, den lavede jeg, fordi at jeg bor lige i nærheden, og så cykler jeg forbi Nørreport flere gange om dagen. Og hver gang i 15 år har jeg tænkt, at en eller anden dag, så burde man lave noget ved det her sted. Fordi det er så fantastisk et sted i København. Altså, det er der, hvor at København ligesom bliver til en rigtig stor by. Hvor at energien eksploderer. Og det har altid fascineret mig, det sted der. Så da de så udskrev den her arkitektkonkurrence, som resulterede i det Nørreport, vi kender i dag, der begyndte jeg at fotografere dernede, fordi jeg tænkte, det her det skal bevares. Jeg vil i hvert fald gerne lave, eller vil gerne lave et monument over det her sted, som det er nu. Som det ser ud lige nu? Nej, som det så ud før den gamle, altså den gamle station der, ikke? Ja. Som er bygget i 1934, og stod så ind til 2012. Så den bog, jeg har lavet, er ligesom et monument over den station. Men det er vel ikke sådan, at byplanlægningsinteresserede arkitekter kan bruge din bog til så at se, jamen, hvordan så det egentlig ud? Dengang. Nej, det er ikke sådan en, det er ikke en dokumentation af stedet som sådan. Og så alligevel er det jo en dokumentation af sådan et sted, hvor mange mennesker kommer og hvor der er stor gennemgang og meget trafik og meget hurtig om hej og et sted, hvor der sker rigtig meget. Er det Danmarks mest betjente, befolkede? Om det er faktisk Skandinaviens travleste sted. Kommer 300.000 mennesker forbi Nørreport om dagen. Og det er der ingen andre steder i Skandinavien, der gør. Men du har også en særlig tilknytning til stationen, fordi at den, det var sådan et nærmest et helligt punkt i både din barndom og din ungdom. Ja, det må jeg også sige. Altså, jeg husker meget tydeligt, den første gang, en af de første gange, jeg var på Nørreport, det var en gang, jeg var i Tivoli med min mormor. Og vi kørte med sporvognen op ad Nørregade, og så skulle vi ligesom af sporvognen der, altså vi skulle stige om, som det hed dengang. Og så kan jeg huske, at det var faktisk det, jeg glædede mig allermest til på hele den der søndag eftermiddag. Det var fint med karusellerne og alle de ting, vi prøvede i Tivoli der, men den der tur ned under jorden på Nørreport, og den der lugt og støjen og røgen og den der uhygge, der var dernede, ikke? Den fascinerede mig meget. Og så det der med at så stå med sin mormor i hånden, mens de der tog kommer brusende ind, og folk kæmper om pladserne. Det, synes, det var helt vildt spændende. Og infernalsk. Ja, altså, og meget uhyggeligt. Ja. Men den der tryghed, det så er at have sin mormor i hånden, det gør, at det er, altså, så kan man godt leve med dem. Det er uhyggeligt. Mm. Ikke? Så bliver det interessant og spændende. Ikke? Og den har ligesom sat sig fast. Da jeg så blev teenager, så har man det der med, at man skal frigøre sig fra sine forældre. Og, jamen, du voksede op ude i Gentofte? Ja, jeg kom ud fra Gentofte, ikke? Og så brugte jeg faktisk det der med, at man så tager S-toget ind til byen, for ligesom at gå på opdagelse i det nye univers. Mm. Altså, hvor den der kommune, jeg kom fra, var sådan et lille trygt sted, og nu ville jeg gerne sådan ud og udforske tingene, da jeg blev de der 12, 13, 14 år. Der, ikke? Og så tog jeg ind til Nørreport. For det var ligesom det, jeg kendte, og så kunne jeg ligesom gå væk, altså kunne jeg gå ned ad Fiolstræde og sådan hele tiden vide, jeg kunne hele tiden se Nørreport station der om bag ved mig der, ikke? Og så efterhånden, så blev jeg mere og mere modig, så gik jeg længere og længere væk, så jeg ikke kunne se stationen længere. Og nogle gange så langt væk, så jeg måtte spørge om vej for at komme tilbage, ikke? Så det der kontroltab, der var ved at tage ned af de der små gader og stræder.
og så genvinde kontrollen, når man kom tilbage til Nørrebro station, til det velkendte, og så tage toget hjem til forstaden igen. Men lidt senere, altså mens du så bliver en lidt ældre teenager, så har det vel også så været porten ind til sådan et mere voksent forlystelsesliv med koncerter og druk og... Jamen, så har jeg, nu har jeg så boet der i 30 år, ikke? Så altså ikke på Nørreport, men meget tæt på. Jamen, jeg mener, din første oplevelse af sådan at skulle gå i byen som sådan mere eller mindre voksen, altså sådan 18-17 år. Jo, det kan du også sige. Altså, jo, altså Nørreport, altså, og det der er så sjovt altså, med Nørreport er, altså, og det har jeg fundet ud af, mens jeg har lavet det her projekt her, altså at alle har et forhold til Nørreport. Altså folk, der kommer fra Jylland og flytter til København, de ved, hvor man tager bussen ud til klubværelset i Husum, når de skal hjem, og det gør man fra Nørreport. Man ankommer til Nørreport, man tager afsted igen fra Nørreport for at komme hjem. Og det gør, at stedet har en stor betydning for mange mennesker. Og mange mennesker har oplevet et eller andet særligt, de har fundet sig en kæreste, eller de har brækket sig i en skraldespand, eller blevet kørt ned af en bus, eller et eller andet på Nørreport. Alle har oplevet et eller andet derinde. Ikke? Så, ja, så det gør det til et... Ja, der er måske noget, der... Fordi nu du er jo oppe i 50'erne. Ja. Så dengang du gik i byen som teenager, der var der jo ikke noget, der hed nattog og natbus. Det må have været lidt anderledes. Altså nu, unge mennesker nu om dagen, de forventer bare, at bussen den kører, når de skal hjem, lige meget var fuld, de er klokken 4-5 om morgenen. Det var jo noget andet dengang. Hvad gjorde man? Ja. Togene kørte til klokken 12:30? Ja, og... jamen, jeg tror faktisk nok, der var natbusser. Da jeg var ung, der var der natbusser. Nej. Den tager vi bagefter. Nå. Det var det i hvert fald ikke. Nå. Nej, altså, ikke. Ja, jeg var kommet helt op. Jeg var midt i 20'erne, inden der var begyndt så småt at komme natbusser. Nå, ja. Noget andet, som jeg lige ville spørge dig om, det var, nu har du sådan mere eller mindre ganske nøje studeret Nørreport inden ombygningen. Hvordan synes du, ombygningen er lykkedes? Jeg synes på lange stræk, at det lykkedes meget godt. Altså, jeg synes, det er et luftigt sted, og der har stadigvæk den der inferno-fornemmelsen, den synes jeg ikke er forsvundet. Og man kan sige, det der gjorde sig gældende på Nørreport i gamle dage, altså før den her nye station blev bygget, var, at der var aldrig nogen, der havde lavet sådan en helhedsplan for stedet. Så alt var lavet sådan i... Altså, hvis der opstod et problem herover, så løste man ligesom problemet herover. Hvis der opstod et andet, så løste man det herover. Men der var ikke nogen, der ligesom tænkte hele stedet ind, som hvordan laver vi det bedst. Og det har man så gjort nu. Og det var på den ene side en af kvaliteterne ved det gamle Nørreport, det var, at det var sådan vokset op, sådan, når nu behovene opstod. For det gjorde, at der var sådan en masse tilfældigheder, som prægede stedet. Ikke? Og det kan jeg meget godt lide, når byrum eller altså, steder i byen er skabt ved, at der opstår behov på forskellige tidspunkter, som man så løser. Det er jo sådan, byer vokser op, ikke? Og det er tit, synes jeg, når man laver sådan nogle helhedsløsninger, der så viser det sig altid at være sådan noget, som ikke fungerer så godt, som man troede, det ville gøre, måske. Kan du få øje på noget af det der? Ja, jeg synes det der med bus stoppestederne og cykelstierne, og nogle steder er det dobbeltrettet, og man kan ikke finde ud af, om man skal gå over eller her eller der, og der er ikke plads til, at alle buspassagererne kan stå der. Og så synes jeg også, det er ret fjollet, at man har placeret alle busstoppestederne 1,5 meter. Ude fra tagene, det er de der store, flotte, runde paddehattetage der. De rækker lige præcis ud, sådan at de ikke når hen over buspassagererne, så at man står der i regnen, når det regner, ikke? Mens alle cyklerne står inde i tørre. Det kan man sige, det er sådan en lille fjollet, ikke? Ja. Yes. Så noget af det var bedre i gamle dage, og noget... Nej, men altså, jeg synes, det fungerer sgu meget godt. Altså, jeg synes, den der cykelparkeringsløsning, synes jeg er rigtig god. Altså, det der med, at cyklerne er parkeret sådan i... I et hul, sådan 60 cm under overfladen der. Det gør, at man alle steder på Nørreport kan kigge hen over pladsen. Og det synes jeg faktisk fungerer ret godt. Altså, og det var jeg ret spændt på at se, om det ville virke, fordi jeg troede, at alle pizzabakkerne og pølsevognsaffaldet ville flyve ned i de der huller der. Men det virker sgu meget godt, synes jeg. Ja. Hvis du skal lave en fotobog igen,
Hvad skal den så handle om? Den skal hverken handle om Østerport eller Vesterport, hvis det er, du spørger om. Nej, det er jamen, så godt, du havde noget på beding. Nej, jeg går og overvejer lidt, om jeg skulle lave en bog om Amager. Men det er også en ordentlig mundfuld, så det ved jeg ikke endnu, om jeg gør. H.C. Andersen gjorde det, det var bare i ord. Fodtur til Amager. Ja, det er rigtigt. Jeg kunne selvfølgelig træde i hans fodspor. Men den bog om Nørreport, kan man købe den stadigvæk? Det kan man godt. Man skal bare ringe til mig. Eller skrive til mig. Der. Det er ham her. Claus Holsting, fotograf. Ja, jeg har en hjemmeside, der hedder clausholsting.dk. Der kan man komme i kontakt med mig. Og hvad koster den nu om dagen? Det koster 250 kroner. Men så skal man selv hente den, eller? Ja, så skal man selv hente den her på Nørrebro. På Nørrebro? I Blågårdsgade. Fordi der har du et atelier? Ja. Tager du også bryllupsbilleder og sådan? Nej. Nå. Så pølser. Kan vi have noget med stationen? Ja, så skal vi helt op foran, tror jeg. Det kan man faktisk godt se den gamle station her, ikke? Og der har man sådan et oversigtsbillede her. Og sådan ser den ud.